Falk Lauritsen præsenterer Ferieliv. Altså, jeg er nok den der kulturelle type. Altså, en, der godt kan lide at se på de lokale seværdigheder. Og så kan man få øve sig lidt på sit fremmedsprog. For eksempel, når vi tog ud og spiser sammen. Gracias. Cojones de todo. Og så har Frederik fået sig en lille kæreste hernede. Nå ja, rigtig grim frisbee-ulykke. Alting bliver sjovere, når du er sammen med dem, du holder af. Falk Lauritsen samler dem, du holder af.